Ekstreme udfordringer er tilbage. Morten. Hej. Karim. Har savnet jer. Morten Solo. Morten, hvad er det for en video i dag, vi laver? Det ved jeg ikke. Vi er udenfor i hvert fald. En random video. En random udenfor video. Der kommer en skolebus. Skal du filme den? Ellers så giver det uheld. Det er skolebus. I kan nok ikke se den. Nej. Morten han er lidt chill i dag. Chill. Vi vil bare gerne sige hej. Og undskyld for, at vi ikke har lavet videoer lang tid. Til de få 8 subscribers, vi har. Morten, du skal sige et eller andet. Hej. Den her video er så random, vi ikke engang kan finde på noget at sige. Morten. Prøv at fortælle, hvorfor vi ikke har kunnet lave nogle nye videoer. En PC fuck, og vi har ikke kunnet huske koden til den her YouTube-kanal. Ja, vi kunne ikke huske koden til vores YouTube-kanal. Så vi burner en masse rundt med det. Han tager lige mobilen. Vi har været på trampolin. Nå, det var egentlig... Ups. Nå, men det var egentlig sådan... Der er ikke super meget at sige, udover vi bare chiller lige nu. Og Morten, han er sådan lidt buffy, så han overgår egentlig ikke at snakke til kameraet lige nu. Det var noget, han siger. Men vi havde en ting, vi gerne vil sige. Det er nemlig sådan, at vi ikke kun er til udfordringer og tester længere. Nå ja. Morten, fortsæt den samtale. Det er fordi, vi tester ikke. Jo, nogle gange tester vi måske ligesom... Ja. Vi tænker så normal blog. Eller vlog, eller hvad fuck det nu hedder. Vi har bare tænkt os at tale til kameraet og måske spille lidt. Ikke sådan noget cheapy Minecraft lort. Det er jo fucking kedeligt. Ja, nemlig. Men vi laver i hvert fald vores navn om. Og I kan komme med en kommentar, eller det ved jeg ikke. Jeg har kommet lige en idé. I kan komme med en kommentar, hvis det er et godt navn. Så kan vi finde på at tage det. Så kan vi finde på at bruge det i stedet for. Nu forventer vi ikke, der er nogen, der skriver Nej. noget. Men altså, det kunne da være sjovt, hvis I fandt på det. Vi regner med, at det bliver en video til 3,5 minut måske. Men jeg kan godt mærke, at det begynder at blive akavet nu. Og det kan Morten også. I kommer, Morten? Nej. Morten, prøv at lave dit superhop for os. Det der, hvor du smadrer dit ansigt. Var det ikke smukt? Nå, Og nu begynder det at regne. introen, den kommer desværre ikke med i den her video. Det er bare fordi, det er sådan en random vlog. Måske kommer der en ny intro til en af de andre videoer, men vi overgår egentlig ikke så super specielt meget lige nu. Vi chiller bare. Ses! Jeg falder.